down. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brumbasse. Ej, min kanal, I sidder lidt skæv lige nu. Har I drukken? Det er jo fredag. Eller det er jo mandag. Det er jo søndag. Det er også den dag, hvor du står op og tænker, nede, jeg skal på arbejde. Eller, det har du så gjort, fordi du er på arbejde. Jeg har stået fredag, og jeg er ikke begejstret for den her fredag. Fik jeg sagt færdig? Goddag, morgen, Brian, YouTube, Dansk Brumbas, velkommen til. Godmorgen. Sådan. Så i hvert fald, så tror jeg, vi har det formelle på plads. Put det lige ned i en kasse. Smir kassen væk. Så kan vi altid starte op og sige, jeg ved det ikke. Jeg er ikke begejstret for den her fredag. Bossman skrev til mig i går, du skal over, og så skal du gøre to busser ren. Kom så afsted. Ses i morgen. God dag. Bah. Ja. Altså, nu er det jo sådan, jeg har vaskebillet, så jeg kan bare køre ned i vaskehallen og vaske den ene, og så kan jeg komme op i firmaet, hente min egen, og så kan jeg køre ned i vaskehallen med den, og så kan jeg vaske den, og så kan jeg komme her hjem på min hjemadresse. Jeg skal også i lægehuset i dag. Jeg har pensionister i dag. Jeg har meget anden kørsel, og min hund skal fandgale mig ikke sidde der i 8 timer. Det kan jeg godt love dig for. Pointen er bare, at jeg skal have det gjort, og så er den ikke længere. Så jeg er ikke lige helt enig med ham i, hvordan landet ligger, og hvordan tingene skal køres. Jeg ved godt, det er ham, der er bossman, men han har sine rettigheder, det ved jeg godt. Men han skal satanem ikke komme og sige, at jeg skal gøre to busser ren. Den her, den var heller ikke ren, dengang jeg fik den. Præcis ligesom sidste gang. Min egen, den er meget beskidt. Møg beskidt. Og det kunne godt være, at min egen den skulle tages i hånden, fordi der er så meget lort på sidestykkerne af den. Jeg tror ikke helt maskinen kan følge med der med en maskinvask. Ellers så skal den have to vaske. Og så er spørgsmålet, hvis der holder nogen udenfor, må du så lukke porten igen og så starte en ny vask? Må man det? Altså, porten gik op, så du skal ud. Må man det? Det ved jeg ikke. Har det noget med køkultur? Du har en tur, og så er det videre. Lidt ligesom, du må heller ikke blive siddende i rusjebanen på, med mindre der nærmest ikke er nogen mennesker i forlystelsesparken. Det har jeg da oplevet. Så fik jeg tre ture eller sådan et eller andet, der havde det til sidst bare enormt dårligt, fordi at der ikke var mennesker i. Var det Dyr Sommerland, Forb Sommerland? Jeg kan ikke huske det. Men vi fik tre ture. Til sidst så havde min mave det bare sådan lidt, jeg skal af nu, jeg kan ikke mere. Da jeg kan stære den der havde jeg havde det virkelig dårligt, som i dårligt. Og det var ikke særlig fint at have det dårligt. Jeg kørte ud efter min første skolebarn. Det var lidt stop, bræt stop, men det var fordi, jeg kunne ikke lige huske, hvor fint jeg var i gang med. Men det var det der med at få vasket bussen. Altså den her har lige fået et lag støv, og får lige et lag støv mere nu her, når jeg kører ned over grusvejen der. Og får et lag støv over ved ham derovre. Og så igen, så kan jeg sådan set aflevere den. Og det er ikke fordi, den ser voldsomt støvet ud udenpå. Det er egentlig ikke græld. Vi kunne jo måske godt bare liste den over, så nøjes med at vaske gulv og støvsuge i den. Det er bare den støvsuger, der er derovre, den er kraftedet med noget skød, man. Jeg personligt synes, den er skød. Og hvis ting ikke er i orden, så gider jeg sgu ikke arbejde med dem. Jeg har alt udstyret derhjemme. Og han vil gerne have, at jeg pusser ruder i min egen. Det er sikkert, man vil have, at jeg pusser ruder i den her i hvert fald. Han har åbenbart været ude at køre i min. Ups. Ej, jeg har ligget på den lade side med rengøring i den. Det kan lige så godt være ærlig omkring. Og det er min egen skyld. Men jeg hader bare at gøre rent i de fucking busser. Det gør jeg. Altså, hvis han skulle ansætte et nathold, så kunne jeg også få kommet i træning i forhold til cykling. Altså, jeg vil bare sige sig, at det tager en time om at cykle 10 km for mig. Så jeg skal tidligt op om morgenen. Og så i snevejr, regnvejr og alt muligt andet vejr, så er det måske ikke så fedt længere. Men igen. Ja, jeg gider ikke gøre rent. Hvis der er noget, jeg ikke gider, så hader mig gøre rent. God morgen til jer, god fredag til mig, og det er weekend, og jeg er faktisk ikke engang særlig begejstret i dag, det kan jeg godt mærke. Det var sådan, jeg har ikke lyst til noget som helst. Jeg er ikke kommet alt for sent afsted. Jeg tror, det var 38-39, der satte mig herude, og vi er ude at køre. Vi henter første skolebarn lige om snart. Jeg har så derimod ikke nødvendigvis skal hjem og redigere vloggen, fordi jeg har jo fredag aften til at redigere den, og jeg skal jo ikke i seng på et bestemt tidspunkt. Så jeg har jo lidt flere timer at gøre godt med på den konto. Og det er fint. Jeg kan holde lige øje med lastbilen bag ved mig. Fordi så skulle han næsten have slået bremsen til og sådan noget der. Det er det der med, at erhvervschaufføren kan se en anden person, en almindelig person, vil gå i panikhandling og sige, hvorfor gør han over den anden vej, man?
Og så er der også dem, der tænker, okay, det der det er smart nok. Jeg kan også se lige ud, jeg kan også kigge lige frem, jeg kan også se, at der ikke kommer nogen. Så jeg kan godt fortsætte i min bane, og han fortsætter i den anden bane. Jeg ved godt, det ikke er lovligt, eller det er ikke normalt, det er ikke naturligt, det er ikke nødvendigt. Men han gør det af venlighed. Ja, god fuck, gør det af venlighed, mand. Erhvervschaufføren. Ingen tvivl. Han spottede det med det samme. Han kørte over. Fedt, så kan jeg køre videre på min fartpilot. Woohoo! Åh, det er faldet ud, at jeg havde flæskearm. lille chicken. Flæskearm. Jeg gider ikke komme ind på det. Det går helvede til fitness. Okay, godt. Hej. Jeg tænkte til mig selv. Nu kørte jeg ned ad grusvejen, og en af de sidste ord, jeg sagde, kan jeg ikke huske. Men det var det, jeg sagde til mig selv. Den husker du lige, for så samler du den op der. Det bliver mega godt. Det bliver smart. Det bliver lækkert. Det spiller bare, så kan man nærmest ikke se, og det kan man så, fordi Brian han ikke kan huske noget. Og det er simpelthen så frygteligt, når jeg ikke kan huske noget. Jamen altså. Det er jo rigs til egen mås, ikke? Det kunne godt være, at man skulle anskaffe sig sådan en notesblok, og så sige det sidste. Damn, det er frækt, det der gummistøvler, eller hvad? Gummistøvler, kort skørt. Nej, jeg tror ikke, det er gummistøvler, men det var da godt nok en fryd. Jeg var da ved at bryde hovedet i nakken der, men det var dejligt at se på det fredag. Altså, en ældre model alligevel. Hvorfor er det altid de ældre, der er frække og kinky og fresh? Altså, det var høje knæstøvler. Hvad var det så? Jeg tror, det var en kort skørt, eller også så var det meget, meget kort shorts. En stor bluse, skråstret vindjakke-agtigt et eller andet. Gråt hår, og så en taske over skulderen. Men til at starte med, det lignede bare gummistøvler på afstand, fordi de sad så løst på hende, som de gjorde. Jeg tænkte, at det er sgu, det er frækt gjort, det der. Det er frækt stillet op. Hun skal bare lige over i bageren have noget. Hun skulle have noget hurtigt noget at hoppe i. Det fik hun så. Det blev det så ikke til alligevel, fordi at, jeg tror først, det var hendes. Og så faldt jeg bare fuldstændig stav over det der. What the babe, man? Bliver jeg lige lidt lige gammel gris? Nå, nej, det kan jeg ikke være, for hun er sikkert ældre end mig, fordi hun havde sølvmanke. Hun havde sølvmanke, det havde hun. Ikke fordi der er noget galt i det, det siger jeg ikke. Der er faktisk nogen, hvor det klæder. Jeg synes, det der var flot, det var det der lilla gråligt eller hvidligt med et lilla eller blåt skær i. Ej, der var sådan lidt. Det var fed hårfarve. Ja, det var sådan noget, hvor jeg havde tænkt. Altså, skulle jeg være blond igen, så skulle det være med det der. Øj, mand. Jeg kan ikke huske, hvad jeg var ved at sige, for hun rev det bare helt rundt på gulvet. Swoosh! Ej, jeg må ikke, vi slader ikke her på kanalen, det gør vi ikke, det gør vi ikke. Men jeg kender en anden en, der har en svaghed for knæstøvler også. Og så siger jeg ikke mere. Jeg var ved at tænke, det kunne være genialt. Der var noget med en blok papir, det var det jeg tænkte på, en blok papir. Ha' den til at være her, så jeg kan huske nogle af de sidste ord, men så skal man holde ind til siden, og så skal man lige, og så skal man lige, og så skal man lige. Yes? Ja. Nej. Det er ikke så godt, fordi så skal du holde ind til siden, og så skal du trække tid ud, altså så... Eller så skal jeg... Kan man spole i? Det ved jeg faktisk ikke. Jeg ved, du kan ikke i Canon. I Canon, der kan du bare starte klippet forfra. Jeg ved faktisk ikke, om du kan scrolle og spole i den der. Men det vil også lige tage noget tid og batteri og holde ind til siden og sådan noget. Det skal du dele med, ikke så godt. Nå, jeg er på vej ud efter min pensionister. Det er jo trods alt fredag. Der er stadigvæk nogle pensionister tilbage på mit vognløb. Om fredagen. Som vender den eneste dag nu. Fordi de fratog mig den ene. Og den anden, jeg havde en kvinde på et tidspunkt, ene og alene. Hun er røgnet over på et andet vognløb, som kører om fredagen. Og hende plejer jeg nemlig her om, var det onsdag? Tror du, det var hende, jeg plejer her om onsdagen? Nej, hende plejer her om mandagen, det er rigtigt. Hende plejer her om mandagen. Og så lige som hun træder af, kommer der en anden ind på. Og nu er han så trådt af også sådan... Nå. Så nu har jeg ingen om mandagen, tirsdagen, onsdagen, torsdagen, men jeg har stadigvæk om fredag. Så dem kører jeg op og hen, og så ses vi senere, når jeg har afleveret de her pensionister, fordi så skal vi over og gøre busser rent, og jeg gider bare ikke. Jeg kan lige så godt være ærlig omkring det. Det skulle være dumt at lyve. Ej, jeg glæder mig helt vildt til at komme over og gøre busser rent. Oh my god. Jeg overvejer lidt om jeg skal tage E45 ned til Hobro, direkte i vaskehal og køre op med den, og så bare stille den, fordi at... Den er ikke svinet til. Den er ikke svinet til på nogen måde, den her. Kørselleder fotovognen på hjørnet af... Det ved jeg ikke, hvad for noget. Yes.
Vi ses senere. Hold jer munden ned indtil da. Jeg kan ikke lige huske, hvad jeg fik sagt til jer, om det var det der med, at jeg skulle... Vi ses, når jeg skal gøre bus rent, eller om jeg faktisk havde glemt lægehuset. Det tror jeg lidt, jeg har, fordi der skal jeg over nu. Det skal være derovre 9.30, og klokken er 9.10. Så jeg kører derover af og sætter kursen mod lægehuset, og så... Så det næste igen skulle så gerne være mig, der i en eller anden forstand er på vej over, eller er i gang med at gøre bus rent. Og jeg har sådan lidt en tanke om, jeg godt kunne finde på at gøre det hjemme i min egen baghave, også selvom han har sagt, at jeg skal komme derover og gøre det. Det ser jeg bare ingen grund til, at jeg skal fise helt derover. Fordi min støvsuger, den er bare så meget godere end deres. Hvorfor skal man bruge noget afføring til at gøre rent med? Det gider det ikke. Hvis jeg gør det hurtigere, nemmere, bedre, godtere. Og jeg har mopper derhjemme og alt muligt vaskeapparat, så tænker lidt, jeg godt kunne finde på at gøre det derhjemme. Køre ned med den her i vaskehallen, og så tager jeg min egen og vasker derovre, fordi den er så møgbeskidt. Det er et ordentligt lag af møgjord, der sidder derpå. Og så kan jeg selvfølgelig lige støvsuge den med min egen støvsuger derhjemme. Nå, det er først nu, du registrerer. Jeg faktisk ikke har haft sele på de sidste... eller hvad? Hold op, du er langsom. Hvad gik det ud på? Nå. Jeg har ikke haft sele på helt vildt lang tid, mand. Har Jan også lagt mærke til det? Nå. Ja, det er nok kun den observante seer, eller hvad? Hvad er Christian Drostrup, hvem plejer at sige? Den opmærksomme seer, det er rigtigt, ja, det er sådan, det var. Og jeg er heller ikke rundt derovre, fordi det larmer også. Så jeg putter bare i lommen, og så ses vi senere. Jeg har fået gjort den her bus rent her med støvsugning og gulvvask. Nu kører jeg over på værkstedet og sætter den, og så tager jeg min egen, og så kører den ind i vaskehallen, for den trænger virkelig til en vasker. Den her, den trænger ikke til en vasker som sådan, det er bare fordi, man er pyller, hvis den synes. Og så kan man selv gøre det. Jeg synes lige, jeg skal prioritere lidt efter, hvor meget og hvordan det ledes, fordi tiden er ved at løbe tør for mig, eller løbe ud for mig. Nu har Kirsten også været ude på græs i et stykke tid, så jeg håber, hun får gjort noget af det, hun skal, fordi hun kommer nok til at sidde inden for nu er jeg så til klokken 16, når jeg engang kommer hjem, og det er jeg jo ked af, men det er sådan, det er, fordi der er højere magter, der bestemmer, så det kan jeg ikke gøre, det kan jeg jo hverken gå til eller fra. Jeg vil bare lige sige, at jeg er på vej over på værkstedet efter min egen bus, og så tager vi den derfra. Så ser vi, hvad der sker, eller whatever. What the fuck? Problemet så bare det, at jeg får ikke noget at spise, så man skal æde med mig ikke træde mig over tæerne i dag. En sulten mand er en gnaven mand. Vejen til mandens hjerte er igennem maven. Så hvis du vælger mig noget, så skal du æde med mig ikke, så skal du ikke sulte mig. Jeg nåede at få et eller andet at spise. Yoghurt. En skål yoghurt med mysli. Det var lige, hvad jeg havde tid til. Så fik jeg kigget min hund lidt i haven. Og så er det bare afsted igen. Ud. Og forhåbentlig kommer resten af dagen til at køre som smurt i olie. Bussen herinde er ikke blevet gjort rent endnu. Det nåede jeg simpelthen ikke. Så det regner med at gøre her en gang i weekenden. Det er i hvert fald det, jeg satser på. Det er min tanke, det er mit ønske. Jeg har en plan, ikke altså. Men det er ikke sikkert, at man holder sig til planen. Make a plan, change the plan, throw a plan away. Det kunne man for eksempel. Man kan aldrig være. Jeg kører over til Suldrup og finder mig min pensionister. Og så er det ellers bare den der del af dagen, som normalt er. Er den hårde del, eller den frustrerende træls del? Men hele fredag i dag stod set bare været træls og frustrerende på grund af den rengøring der. Lægebesøg, det tog 10 minutter, og jeg sad og ventede i 10 minutter. Så det er 20 minutter hjælp bare på lægebesøg, altså. Jeg gad godt, at de var lidt mere afhængige af tiderne. Jeg ved godt, det er mennesker, vi har med at gøre, og så sidder man lige og snakker, og så bliver det helt bare hyggeligt og sådan noget. Hvad nu hvis busserne gjorde det samme, altså bare kom som vinden blæste, når vi har lyst, og når vi ikke har lyst, og... jeg gider sgu ikke på arbejde, jeg gider ikke køre, så skolebørnene må bare blive hjemme, altså. Det kan man sgu da ikke gøre, mand. Altså, jeg ved godt, det er sådan at trække den helt ud i overdrivelse, der er frem af forståelse, ikke? Men hvis du har et schema, så hold dig til schema. Det er sgu det bedste for os alle sammen. Og hvad med os, der sidder ude i venteværelset og bare sidder og venter? Altså, så kunne vi jo godt have været kommet ind 20 minutter efter, eller 20 minutter efter, så har vi fået fri for at sidde og vente i de 10 minutter. Så kunne vi have lavet noget i de 10 minutter. Jeg er Brins lille sure opstød i dag. Jeg er mega træt af det. Fredagshumøret, det er en solid 4. Der er ikke noget fredagshumør. Ikke lige nu i hvert fald. Det kan være, det kommer, når vi er for fri. Men så har jeg stadigvæk den der rengøring. Jeg skal pusse ruder, og skal lige vaske instrumentbordet. Og så skal jeg støvsuge og vaske gulv. Har jeg gjort det, så kan jeg godt være rimelig okay, men jeg kan se, at jeg har nogle helligdage nede på bagsmækken. Og jeg var altså lige så glad, dengang jeg kørte ud af vaskehallen, men det er så svært at se på det mørke plastik, om du har været der eller ej. Og da jeg kommer ned på hjørnet, eller kigger ned på hjørnet, så kan jeg så sige, nej, der er så tydeligvis ikke været. Det er ikke alle dage, jeg kan finde ud af at smile åbenbart. Jeg kan også have nogle øvedage. Men det er jo sådan, det er. Altså, I skal have ups and downs. Ikke kun ups. Fordi
Altså, der er ikke nogen, der lever kun på opture. Og dem, der gør, de tager for mange stoffer. Ja, sandheden skal på bordet. Svisken på dysken! Og lægger bare sådan en lækker beep. Hvad laver du? Kan du komme væk, man? Det er ligesom det i de der, hvad var det for en film? Jeg tror faktisk, det er Kill Bill 2, hvor der ligger en dame på bordet, som de sidder og spiser sushi af. Som i, hun er nøgen på det bord, de spiser sushi af. Så der ligger sushi placeret rundt. Prøv at tænk, det skal stå og prøv at tænk, det skal stå og putte fisk op på fisk. Eller rej op på fisk. Den forstår I ikke, eller hvad? Nå, så er I for små, så er I for unge. Hvis I forstår den, så er det okay at grine. For det er jo faktisk god. Det var faktisk okay. Jeg synes faktisk, det var smadret sjovt med skæg på. Vi ses, når der er kørt pensionister. Så må vi se, om vi skal op og holde op i og vi skal ud og køre nogle små ture før drengen på jul. Eller om vi skal direkte op og holde og vente på ham. Sidste fredag var han der, ikke? Så fik jeg en masse andre ting og sagde, at jeg skulle køre i stedet for. For det ypper fyrst. Kan jeg selvfølgelig bare kigge, men det gider jeg ikke, fordi så er det ikke spændende. Der må også gerne være lidt spænding i hverdag, ikke? Super! Så har jeg fået hentet mine pensionister, og jeg har gudhjemme også fået dem sat af. Det er meget heldigt et eller andet sted. Jeg har så fået en tur, som måske cirka ikke nå fra 95.00 til... Hvad er det herovre for noget? Det ved jeg ikke. Kan jeg nå herovre på 10 minutter, 11 minutter eller sådan noget? Det ved jeg da godt nok ikke. Men jeg har i hvert fald fået en tur, som går over fra Astrup Skole. Og jeg ved ikke lige, hvem det er, for den her har jeg ikke kørt med før. Ja, den jeg plejer at køre med en lang fyr derovre fra, men han skal åbenbart ikke køres med den her gang. Og så kommer man derover, og så finder man den. Og så finder man ud af, at det kunne godt lade sig gøre alligevel. Jeg forstår det bare ikke helt, fordi har jeg så mistet den bitte fyr? Det har jeg måske, det ved jeg ikke. Det finder jeg ud af. Men lige nu, der har jeg 10 minutter, 11 minutter til at køre fra, hvor han bliver sat af, til Skibsted Skole for at hente den bitte dreng herop. Det kan godt være, at jeg mistede ham. Det ved jeg ikke. Men altså, jeg vil så sige, det gør mig heller ikke rigtig noget, for jeg plejer at bruge mig over, at jeg bliver stresset og presset og føler mig irriteret over det, fordi jeg kører mere end hvad jeg skal. Og det gør jeg. Og jeg føler, at jeg presser folk, og jeg kører ikke pænt og hensynsløst, eller hensynsfuldt, imellem de to ture. Og jeg føler altid, at jeg kommer for sent over til min skolebørn. Det kan også være, at han er på ferie, det kan være, at han laver et eller andet. Det kan være, at hans forældre har hængt ham op på et søm. Jeg ved det ikke. Det kan også være, at han ikke er min tur længere. Det ved jeg. Nu kører jeg over, så henter den her, så får vi se, hvad der sker bagefter. Meget spændende, meget spændende. Vi ses, når den her tur den er kørt, så må vi se, hvad det var, jeg blev udsat for. Hvad er det for noget jøl og pang? Er det jøl og pang? Er det jøl og pang? I gør mig lige til at sidde lidt mærkeligt, men det er fordi, så kan jeg holde øje med, om batteriet det dør på mig eller ej. Det er lidt ubehageligt, for jeg sidder sådan, altså andre det. Ærgerlig, ærgerlig. Fordi den kører på 32% lige i øjeblikket. Og det jeg egentlig bare vil sige her, det er, at jeg får kørt drengen, der gik ud på den skole der, og det gik rigtig godt. Han var en rigtig snaksalig fyr. Har fået ham kørt hjem og sat ham af, og der kom ikke andet. Jeg skal over og have mine skolebørn nu. Og så sidder jeg sådan lidt og tænker, kan det passe, at Yberfyrsten han måske har hørt, hvad jeg har brokket mig over? Eller har han været så heldig, eller er det bare ren og skær tilfældighedernes spil? Eller what the hell is going on? Eller er det bare, fordi han er på ferie sammen med sin far? Eller den her weekend, der skal han noget, eller hvad ved jeg? Fordi nu, det er to weekender i streg, jeg ikke har kørt med ham nu. To weekender i streg, det synes jeg bare, det er underligt. Det er mystifystisk. Det er mærkværdigt. Det er ondt. Det er mystifystisk, bliver det sagt. Men nu har jeg noget tid i overskud, og jeg ved, at Østerdons ligger derovre, og det vil sige, at jeg kan køre derover og tanke. Og jeg har fire streger, som mangler på mit displaye hernede foran. Og nu skal jeg lige være sikker, fordi der stod Østerdons. Det står der ikke lige der, men der står på bordet Hadsund. Så jeg kører over for at tanke, og så tror jeg, at jeg kører direkte over for at hente skolebørn. Og så må vi lige se, om jeg har noget tid og energi og overskud, fordi så kunne jeg jo støvsuge. Der er jo sådan en pusleplads over i Skørping, hvor jeg lige kunne køre over og så få støvsuget. Så spørgsmålet bare, hvor meget beskidt de fusser de er, der kommer ind i bussen, fordi så er jeg stort set good to go, så skal jeg bare vaske den. Banke den modderen, det kan jeg også gøre over. Ja, det må vi lige se på, hvor meget tid jeg har at gøre godt med. Det må vi lige se på. Jo! Vi ses senere!
Så har jeg fået skiftet batteri, og vi er på vej. Jeg har så også samlet børn op. Jeg har læst børn af, og vi har været over tank. Og der var et par stykker af de der børn, der er meldt fra og fri og weekend. Og det var ikke fuld vogn, jeg havde, men det går nok. Jeg har ikke nået de mål, der er blevet sat for mig i dag, så det må jeg gøre i weekenden. Enten her i aften, eller lidt senere, eller når lysten melder sig. Men forhåbentlig inden weekenden omme, fordi det vil være rart nok et eller andet sted at få den klaret fra top til bund, ikke? Så jeg mangler stadigvæk ruderengøring og støvsuge og gulvvask. Men så skulle den også være i hus. Jeg er på vej hjem over, så nu er vi hjemme og holde weekend. Og så ønsker jeg, at du har haft en god mandag. Hej! Og jeg håber, din weekend er gået fornuftigt. På den fornuftige måde, med fornuftig på. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian, og det her er den danske brumbasse. Hold den flyvende. Vi ses. Moin.